Ich glaube, alles gut zu dir, Hermie. Frag dir den Film. Fuck. Keine Pistole. Du darfst mir beschreiben, was du. Ja, Also, mit originale navn, ikke? Det er navnet, som min mor og far gav mig, det er Emil Simonsen. Det er jo den, jeg er. Og så har jeg et kunstnernavn, som jeg hedder, som der hedder Aarhus E, eller Klam Fyr. Og det er jo også den, jeg er. Eller, det er en stor del af mig i hvert fald. Har du altid vidst, at du skulle være noget inden for musik? Ja, det har jeg. Hvornår? Jeg vidste ikke ud af, om jeg skulle være noget sådan. Jeg har altid vidst, at jeg skulle rode med det på en eller anden måde, ja. Og jeg har også altid haft lyst til, at lige sådan jeg var helt lille, og ligesom at stå på en scene foran folk, og altså der spillede jeg jo bare tennis catcher, ikke? Mens jeg satte et eller andet bånd på, ikke? Og det var sikkert noget værre noget at se, men en gang imellem så stoppede jeg lige, og så fortalte jeg noget, en pick og patter vittighed eller sådan et eller andet. Så måske kunne jeg i virkeligheden bare have blevet stand-up komiker, men det dyrkede jeg ikke, at dyrke musikken i stedet for. Kan du beskrive din musik med 3 ord? Energisk, kompromilløs og uden grænser, tror jeg. Altså uden kasser. Hvad er det, der gør musik så smukt for dig? Det er så fedt. Det er, at det er noget, der samler mine venner. Altså, det er noget, der gør mig og mine venner, vi har et omdrejningspunkt, hvor vi kan lave nogle ting sammen. Det tror jeg er meget unikt og meget specielt, fordi jeg tror, de fleste mødes med deres venner måske et par gange om året, eller til hvis der er børnefødselsdag eller et eller andet. Ikke? Og så er de der, og måske drikker de sig fulde sammen eller et eller andet. Ikke? Nogle går måske ud og spiller badminton eller et eller andet, men jeg synes, at det her med, at vi har de her ting og kan opleve nogle stærke ting, som for eksempel at spille på Roskilde eller Skanderborg og Tivoli og alle de der steder, vi nu har spillet den her sommer her. Det er jo fuldstændig vildt at stå sammen med folk, som er dine venner, ikke bare en eller anden, du har mødt på, bare en eller anden, du har mødt på konservatoriet, men altså sådan, altså, det er ret stærkt. Er musik noget, du bliver ved med altid? Ja, det tror jeg da, ja. Ja. Det er i hvert fald noget, jeg bliver ved med, så længe jeg har lyst til det, og jeg ikke har haft lyst til det. Det er klart, at der er nogle dage eller nogle gange, hvor sådan nogle perioder, hvor man er sådan lidt, så vil man helst bare gerne fuck alt og væk, og ikke noget musik og ingenting, og ikke snakke med nogen om noget, fordi at det fylder så meget hele tiden. Ikke? Men som regel, så er der også bare, altså, så er det bare en motorvej, så man bare skal have lov til at bare blive kørt i smadret. Du er både medlem af Suspekt og har dit eget projekt. Hvordan er det? Det har sgu egentlig været, det har været ret fedt for mig ligesom at kunne og også kunne have mit eget projekt og bevise både over for mig selv og over for andre, eller vise over for andre i virkeligheden, at jeg godt kunne tage den hele vejen ud der. Det er jo ikke sådan, at det har været uden mine venners hjælp, fordi det er det jo hele tiden, men jeg har ligesom været afsenderen på det. Og det har været ret vigtigt, tror jeg, for mig, for at lære noget der. Jeg har lært ret meget af det. Ja. Det er fandme angstprovokerende at skulle stå helt alene på en scene, sådan uden at have Andreas her eller nogen andre. Og størstedelen af showet på sådan noget som Roskilde, for eksempel. Det har virkelig givet mig, nogle store boller, altså, der har jeg sgu. Du har på Klamfyr-albumet en hel del lille futures. Er der endnu en, du ønsker at arbejde sammen med? Ja, det er der. Der er mange mennesker, jeg ønsker at arbejde sammen med, det er jo klart. Men altså, jeg tror, du tænker, du danske, ja, det gør du vel, fordi det er sådan. Altså, jeg kunne godt tænke mig at lave noget nu, sådan et helt nummer sammen med sådan en som Lucas, for eksempel, Lucas Graham. Jeg synes også, at hende, der med Kvadronen, hun er ret sej. Nogle af de der ting, især noget af det, de lavede med Boom Clap Bachelor, synes jeg er ret sejt. Og så vil jeg gerne lave mere med dem, som jeg allerede har.
laver noget med. Jeg synes, vi har et rigtig stærkt hold lige i øjeblikket. Nu må vi se, om de også gider at lave noget med mig, alle de her folk, som er fans af. Mener du, at rapmusikken har ændret sig gennem de sidste år, og på den gode eller den dårlige måde? Rapmusik og hiphop ændrer sig altid, og det synes jeg, det er til det bedre, at det ændrer sig. Jeg tror, man sidder fast, hvis man ikke synes, at det er fedt, at tingene ændrer sig. Så bliver man jo bare gammel og sur, ikke? Og sidder og synes, at det var federe at høre rockmusik dengang i 60'erne for eksempel. Ikke? Det kan jo godt være på sådan en, hvis man kigger tilbage om 50 år på en skala over, jeg ved ikke hvor lang tid rap har været der, 20 år, 30 år eller sådan noget. Så man sidder og kigger tilbage på de sidste 80 år, du ved, og sidder og tænker, åh, hvornår var det fedest? Så kan det da godt være, at det var fedest i perioden 1990 til 2000 for eksempel. Men man bliver nødt til at følge med og lytte. Og ja. Du har spillet helt vildt koncert både på Roskilde og Skanderborg. Har du en stor ønske inden for musikken på den måde? Ja, jeg har et stort ønske om at blive ved med at lave det, og blive ved på det niveau, som vi er nu. Og selvfølgelig vil jeg gerne spille orange scene på Roskilde. Det vil jeg rigtig gerne. Det er jo en kæmpe drøm, selvfølgelig er det det. Og, altså, det ville være sjovt at have sådan en orange scene, ikke? Måske med suspekt, hvis man kunne det en dag. Ikke? Det ville være vildt. Det var en fed oplevelse. Nu har vi været omkring mange ting. Er der til sidst noget, du kunne tænke dig at tilføje? Ja, det der med drømme, altså det der med orange scene og sådan noget, det vi snakker om før, altså det er også i forlængelse af det der med, at vi havde Suspect Tabu Beat på Kendrick Lamar's plade, og jeg har haft det på en eller anden på Q, som også er rigtig stor i USA, det er klart, at jeg kunne godt tænke mig at vi fik shoppet nogle flere af vores beats ud til nogle store amerikanske kunstnere. Det kunne være rigtig fedt, altså det ville være for vildt, ikke? At høre Snoop eller et eller andet på et af vores tracks. Jamen, jeg takker for lovet. Jeg takker. Det var super godt. Der er kroater pistoler hele vejen herfra.